I går modtog sangerinden Tina Dickow en check på 500.000 kroner ved Kronprinsparrets Kulturpris 2008, og den var overrakt af Kronprinsparret selv i en fyldt opera i København. Velkommen til dig, Tina Dickow, og tillykke med det. Mange tak. Hvordan har du fejret den nat? Ja, altså vi var jo der var jo champagne-reception efter showet ude i operaen med selvfølgelig med prinsen, kronprinsen og kronprinsessen. Hvor jeg jo havde familien og vennerne inviteret med, og vi hyggede os og drak masser af champagne. Men jeg sådan kom nogenlunde tidligt hjem i seng. Det havde været en lang, hård, nervepirrende dag, vil jeg sige. Men der var en god stemning? Fantastisk stemning. Jeg tror, alle synes, at det havde været et rigtig dejligt show. Ikke mindst jeg selv jo. Så det var en fantastisk aften jo. Altså, så magisk. Og jeg er stadigvæk ikke rigtig kommet mig over det nu, tror jeg. Jeg kan næsten ikke rumme det jo. Nej, hvad tænker man om, man bliver ringet op eller får at vide, at man skal modtage sådan en pris? Og hvordan foregik det i dit tilfælde? Altså, jeg fik det at vide et stykke tid i forvejen, fordi de var selvfølgelig nødt til at sikre sig, at jeg kunne komme til showet. Og det var selvfølgelig, altså det var overvældende, og det er svært, fordi jeg måtte jo ikke sige det til nogen. Så det var bare lige den nærmeste familie, der fik det at vide. Det var ikke engang alle vennerne. Hvem sagde du det til i din familie? Jeg sagde det til min mor og far selvfølgelig, og min bror og svigerinde, og ja, og så bare, altså jeg skulle selvfølgelig have lov til at invitere nogen med selvfølgelig, så jeg fortalte det til en 10 venner, men ellers så har jeg holdt det hemmeligt jo. Og jeg tænkte jo bare, det er jo, altså det er løgn det her, altså det føles jo bare som den ultimative opbakning hjemmefra, altså i forvejen fra mit publikum herhjemme, er det jo virkelig sådan en uvirkelig dans på roser her i Danmark. Jeg bliver jo båret frem, og så sådan en pris oven i hatten. Jeg tænkte sådan lidt, at nu er det nok også snart på tide at komme hjem. Tror jeg faktisk, jeg tænkte. Det tænkte du? Ja, det var faktisk en af mine første tanker, at jeg tænkte, at jeg glæder mig til at skulle tilbage til Danmark. Jeg glæder mig til at flytte tilbage til Danmark og nyde den her opbakning, fordi i virkeligheden så får jeg jo næsten slet ikke sådan nok glæde af den, når jeg rakker sådan rundt og bor helt der omme i London. Og for du bor i London nu? Ja. Men er nu så på vej tilbage til Danmark? Er du på vej tilbage? Altså på et eller andet tidspunkt, inden alt for længe, men altså nu med den her pris, har jeg jo sådan lidt besluttet mig for, at jeg vil lidt ud i den store verden først. Fordi at i de sidste mange år har jeg jo turneret meget rundt, og det har været sådan noget 1 dag her og 2 dage der. Og jeg savner lidt at komme ned i de netværk, jeg har derude. Jeg savner at mærke de folk, jeg har mødt ude i verden, og måske endda sådan at prøve at komme lidt ind i en hverdag. Altså måske noget med at tage en måned i 6 forskellige byer i løbet af det første halvår næste år. Og så tror jeg, at derefter så skal jeg kigge på, om ikke det er ved at være på tide at komme hjem. Ja. Lad os prøve lige at hoppe tilbage til i går aftes, så lad os prøve at se lidt fra selve prisoverrækkelsen. Vi er ikke et sekund i tvivl om, at også dette års prismodtager bliver en lysende stjerne på det danske, såvel som på den udenlandske kulturscene. Det er mig en fornøjelse og en glæde at præsentere vinderen af Kulturprisen 2008, sanger og sangskriver Tina Dickow. Tusind tak til Bikubenfonden og til Frederik og Mary og alle dem, som har lyst til at lytte på min musik. Tak! Du ser glad ud. Jeg har slet ikke set noget af det nu. Hvordan er det set det? Jamen altså, det var altså faktisk nogle lidt uvirkelige minutter der på scenen. Jeg kan nærmest ikke engang rigtig huske, hvad han sagde, eller hvad jeg sagde. Det var meget mærkeligt. Kronprins Frederik, det er ikke med her, men han siger, at han synes, at du fortjener at komme ud over landets grænser på grund af din stædighed og ikke mindst dit engagement. Det er rigtigt, han sagde stædig. Ja. Det har jeg hørt før jo. Hvad er det med dig og stædighed? Jamen det kan jeg ikke forstå, for jeg synes ikke, jeg er stædig. Jeg kan selvfølgelig godt forstå egentlig, at folk siger det, altså, fordi jeg har jo været målrettet i mange år. Men man kan også sige, altså, det er også det arbejde, jeg har valgt. Jeg går også på arbejde her. Altså, det er jo ikke stædigt at passe sit arbejde og blive ved. Jeg har en karriere uden for Danmark, og den passer jeg. Og gør, hvad jeg kan for at få den til at vokse. Det ved jeg ikke, om det er stædigt. Det kan godt være. Så er jeg stædig, men jeg har et arbejde, jeg godt kan lide, og det plejer jeg.
Og du bor i London og har boet derovre i Næsten 7 år, næsten faktisk. 7 år nu. Ja. Hvad laver du derovre i London? Der skriver jeg sange. Det der, jeg skriver allerbedst. Det er faktisk det eneste sted, jeg sådan virkelig kan komme ned i det, føler jeg tit. Altså, jeg rejser rundt og samler masser af inspiration, samler sådan nogle kroge her og der. Sådan lidt ligesom pynt til de juletræer, og så, eller ja, hvad man nu skal sige, så tager jeg hjem til London, hvor jeg har mine... Ja, hvorfor bor du derovre? Jamen altså, du aner ikke, hvor tit jeg ikke har stillet mig selv det spørgsmål, for det er et mærkeligt liv, jeg har. Jeg er sikker på, at derovre. din mor og far gerne vil have, at du boede i Danmark. Ja, det vil de rigtig gerne. Jeg har det super godt, når jeg er der. Jeg kommer virkelig ned til det der sted, hvor det gør rigtig godt. Altså, og jeg har sagt, jeg har nemt ved at skrive det. Jeg har mine 4 hvide vægge, jeg har min gåture rundt i mit fantastiske hud derovre, og min café, hvor jeg sidder med min notesbog. Og det er sådan min udkigspost. Mit liv derovre, det er meget enkelt. Det er meget spartansk. Det er sådan virkelig jeg kan sådan virkelig komme i kontakt med det, jeg gerne vil i kontakt med, hvor at når jeg turnerer rundt, og når jeg er i Danmark og sammen med vennerne og familien, så er det jo fantastisk, men det er også meget, der sker også bare meget, ikke? Og jeg bliver meget nemt distraheret. Og det er ligesom om, at når jeg er i London, så er det min øde ø, faktisk. Og jeg kan godt lide, og det der med at være en fremmed blandt fremmede, og kunne rende rundt og forestille mig, hvad andre folk sådan, altså... fremmedes historier. Er det også noget med, at du er lidt anonym i London, og folk ikke rigtig kender dig? Det er det selvfølgelig også. Altså, der er jo selvfølgelig, når jeg er herhjemme, sådan lidt mere, bliver sådan lidt mere selvbevidst. Der er mange ting, som man sådan kommer til at tænke over, faktisk, når man er lidt kendt, altså. Ja, for der er noget der. Hvad er det, du har med at det der med at være kendt ansigt, at være offentlig person? Jamen, altså, jeg tror ikke, det... Jeg ved ikke, om det falder nogen mennesker naturligt at være kendte, egentlig. Om det er sådan noget, der... Altså, jeg tror, det er noget, man sådan skal lære at holde fast i sig selv. Altså det der med, at en kæmpe stor del af ens person rent faktisk lever uden for en selv. I andre folks bevidsthed, altså alle deres tanker om en, ikke? Det synes jeg da, det skal jeg ligesom vende mig til. Nu kommer du her med et nyt album. Spritnyt album. Om 10 dage. På mandag kommer det. Ja. Og du sagde til mig tidligere her, at det faktisk også måske har hjulpet dig igennem lidt af den her... Ja, jeg tror, jeg oplevede efter min sidste plade, at jeg var sådan lidt i tvivl om, hvad nu? Det var bare sådan, altså det album, det var blevet lige sådan, som jeg gerne ville have, det skulle være. Og på en eller anden måde var det sådan en følelse af, at nu er alle drømme, der er opfyldte. Altså fantastiske anmeldelser over hele linjen, og hvad så? Skal jeg så bare lave en mere? Nu siger du drømme. Jeg bliver nødt til at høre 500.000. Hvad skal du bruge dem til? Jamen, som sagt, så skal jeg ud og rejse. Først lidt, og så må vi se, altså... De skal jo skydes i, altså som... Den er jo givet på baggrund af den internationale karriere, og det har jeg også tænkt mig at bruge den på. En lille fest. Ja. Selvfølgelig også en hel del små fester måske, men... Ja. Men ud at rejse? Blandt andet, ja. Tina Dickow, tusind tak, fordi du kom her i dag, og tillykke med det. Og god rejse. Tak.